Hvad så alle sammen, og velkommen til den her lille update. I dag så vil jeg lige hurtigt fortælle lidt. Ja. Blandt andet de her videoer, der kommer sådan cirka i 2 uger, det har vi optaget sådan set næsten i dag, og så lidt i går også, Ja, for at I kan få videoer. Ja. Når det nu lige er startet op, så vil det være altid ned med en pause på 2 uger eller sådan noget. Ja. Så vi vil uploade nogen. Så der vil stadig komme nogle alligevel, jeg er på ferie, og det kommer ikke nogen vlogs derfra, hvis I skulle spørge om det. Det har jeg ikke lige tid til. Men altså vi vil også Gerne høre, hvad I vil. Altså, hvad I vil have. Vi fik nogle dislikes på den her caseåbning. Hvorfor er det vi får de dislikes? Fordi så kan vi blandt andet hvis vi også på de andre videoer, for eksempel hvis vi får på den her, den anden, en anden igen, en af dem, så bare husk at skrive hvorfor. Ja, så kan vi nemlig lave det bedre. Ja. Hvis I skriver hvordan, så kan det jo rette op på det, og så bliver videoen bedre for jer. Ja, nemlig. Så men jeg egentlig for jeres skyld vil jeg mere feedback. Ja. Det er også meget rart at høre både nogle kritik der, og noget konstruktiv. Og kritik og lige 2 sekunder. Godt det var, og vi sidder sådan set op til at gå samtidig, mens vi snakker live go. Nej, det er vant til. Go. Ja, det er virkelig svært at tale ud til. Ja. Nok. Double kill. Lol, fik du den? Ja, jeg fik den. Fucking egentlig god, den her M4A1. M4A1. Det er faktisk pænt god. Ja. Og skift. Vi spiller en af de nye baner her. Ja. Som vi har spillet i competitive går. Ja. Competitive. Som vi også har lavet en video med, som kommer nogle flere af, selvfølgelig. Ja, hvor jeg... Og I må også rigtig gerne komme, jeg ved ikke om vi har sagt det, men idéer til serier, fordi vi kan ikke selv finde på det. Det kommer en ny serie, 2 nye serier efter den her video her. Ja. Vi ved ikke hvad vi siger ikke hvad det er, og vi siger heller ikke hvad for noget. Altså hvad for en dato det kommer. Ja. Vi kan se at det kommer sådan en video hver anden dag. Ja, sådan cirka. Sådan cirka hver video. Selvfølgelig kan jeg godt smutte. Ja. Hvis nu vi har tid, eller vi glemmer det eller sådan noget. Fordi vi synes i hvert fald det er sjovt, så det er ikke fordi vi ikke vil lave det, hvis vi ikke kommer til at uploade en dag. Nemlig, det er... Altså vi har haft en YouTube-kanal eller 2 sammen før. De har aldrig rigtig lykkedes. Kun en af dem, det fik vi 50 eller så. Ja, 50. Så... Den gik det jo fint nok på. Men vi skal gerne prøve at starte noget ordentligt op, så vi det også står i det der. Også der. Beskrivelse i kanalen. Ja. Ikke videobeskrivelse. Var det egentlig ikke det hele? Jo. Ja. Og jo, lige til sidst, at grunden til, at der kommer videoer, det er fordi Christian han skal på ferie. Så vi bliver nødt til at optage dem på forhånd. Det tror jeg, det håber jeg i hvert fald ikke er noget problem med. Vi gør. Så ses. Hej.